Olien her er lavet af cannabisplanten, og den er ulovlig. Man kan godt lugte sådan en svag duft af cannabis, synes jeg. Alligevel er kræftpatienter og andre alvorligt syge begyndt at behandle sig selv med olien, fordi de håber, at de kan få det bedre eller blive helbredt. Nogle laver den ligefrem selv, men patienterne kan også købe den ulovlige olie hos et nyt dansk firma. Et firma, der rådgiver kræftsyge patienter til at droppe den traditionelle behandling. Stik imod lægernes anbefaling. Det er helt uansvarligt, at ikke autoriserede folk og begynder at udtale sig om, hvem der skal have kemoterapi og ikke. Martin har spillet saxofon professionelt i mange år. Men i dag kan han hverken blæse i et instrument eller tale. På grund af livstruende kræft er han for nylig blevet opereret i halsen og har fået fjernet sin strube. Hvad har konsekvensen af operationen været for dig? Det betyder jo, at jeg ikke kan spille på et blæseinstrument, fordi mit luftrør bliver ført ud gennem et hul i halsen. Martin er ikke musikerens rigtige navn. Han optræder anonymt, fordi han ikke vil have offentlighed omkring sin sygdom. Da han jo ikke kan tale, har han besvaret vores spørgsmål på skrift. Før operationen fortalte lægerne ham, at hans kræft var så fremskreden, at hvis han ventede meget længere, ville det ikke være muligt at operere. Men Martin ville rigtig gerne fortsætte med at spille saxofon. Derfor opsøgte han en alternativ klinik i København. Hvad håbede du, de kunne gøre for dig? Som alle meget syge mennesker satte jeg forventningerne højt i håb om, at miraklet ville ske. På det tidspunkt var jeg dog blevet advaret af lægerne om ikke at udsætte operationen for længe. Manden, der står bag den alternative klinik, anbefaler, at Martin begynder at spise cannabisolie. Han giver også Martin nogle lægefaglige råd, men dem vælger Martin ikke at følge. Og det er han glad for, at han ikke gjorde. Hvis jeg havde fulgt hans råd, så ville jeg ifølge mine læger have været død i dag. Jeg skal ikke have ret meget i dag, fordi... Nej, det er heller ikke så meget. I går kunne dokumentarprogrammet DR2 undersøger fortælle, hvordan hundredvis af danskere hver dag bryder loven, når de ryger eller spiser cannabis mod deres sygdom. Men det er jo lidt af nød, man gør det. Ja, det er det. Jeg vil bare gøre alt. Cannabis som medicin er blevet så populært, at selv pusherne på Christiania bliver opsøgt af syge mennesker. Og vi ser mellem 10 til 15 mennesker, der kommer hver dag, helt fra Jylland og fra alle lag i det danske samfund, og spørger efter den her medicinske cannabisolie til deres ledelser for at få det bedre. Og de sociale medier er fyldt med mirakelhistorier fra syge mennesker, der mener, at de er blevet helbredt ved at spise cannabisolie. Her er en mor, hvis barn har en sjælden og meget alvorlig form for epilepsi. We've been on it 9 months, and from that 300 seizures a week, she now has 0 to 1 tonic-clonic a week. And so it's greater than 99% seizure reduction. And it's amazing. It's just absolutely amazing. To think that she wasn't going to survive, and look at her now, she has a life. This plant right here is called Charlotte's Web, after our favorite little precious Dravet syndrome patient named Charlotte. I en dansk Facebook-gruppe deler over 6.000 mennesker erfaringer om cannabis til medicinsk brug. Nogle laver endda deres egen cannabisolie, selvom det altså er ulovligt. Hvorfor har du lige stået her i din baghave og lavet cannabisolie? Det er, fordi jeg har været meget alvorligt syg og har set det som en rigtig fin mulighed for at få en behandling, som lægerne ikke havde mulighed for at tilbyde mig. Kræftens Bekæmpelse får flere og flere henvendelser fra kræftsyge, der vil vide, om medicinsk cannabis kan hjælpe dem. Det vi prøver at gøre, når vi får sådan en henvendelse, det er at være oprigtig og ærlig på den dokumentation, der foreligger. Ja, for selvom der er laboratorieforsøg, der viser, at stofferne i cannabis kan slå kræftceller ihjel, så er det ikke videnskabeligt bevist, at cannabis kan kurere kræft i mennesker. Det vi jo mangler i dag, det er at få dokumenteret, at cannabinoider virkelig kan helbrede eller mindske kræft. Og der mangler altså kliniske undersøgelser, altså undersøgelser på mennesker. En ting er reagensglas og mus. Der har vi jo ikke det menneskelige immunsystem omkring.
Og på grund af den manglende dokumentation står cannabis altså ikke på hylden på apoteket. Men det betyder ikke, at man skal på Christiania for at købe den. Det gør det ikke, nej, fordi at jeg har valgt at overgå til den version, hvor jeg selv fremstiller, så jeg ved helt præcis, hvilket materiale der er i det, hvordan fremstillingen, hvordan jeg har lavet olien. Og ja, er jeg sikker på, at alle de trin, som der skal følges, at de er blevet fulgt på den rigtige måde. Men ikke alle laver olien selv, eller ved særlig meget om den. Derfor søger nogen, ligesom Martin, råd og vejledning hos en alternativ klinik i København. Den alternative klinik, som Martin besøgte, hedder CanMed. Klinikken kalder sig et center for medicinsk cannabisforskning, og de reklamerer med at have en kur mod kræft. Kuren består blandt andet i, at man skal spise en olie lavet af cannabis. Men de danske myndigheder advarer på det kraftigste mod, at man bruger cannabis som medicin. Sundhedsstyrelsen skriver, at der er betydelig risiko for alvorlige skadevirkninger, som for eksempel angstanfald, psykotiske reaktioner og nedsat hukommelse. Det er ikke kontrolleret. Det indeholder ikke medicin i mængder, man kender. Du kan heller ikke regne dig det samme i fra gang til gang. Der kan også være giftstoffer i, og det kan man jo virkelig ikke rigtig vide meget om, i modsætning til godkendt medicin. Alligevel er cannabisolien ganske nem at få fat i. På CanMeds hjemmeside linker de nemlig til en dansk producent af olien, som hedder Endoca. Og på deres hjemmeside kan man nemt og bekvemt bestille den flere tusind kroner dyre olie med et par enkelte klik. Og et par dage senere kommer det med posten. Se, hvad der er i. Nu har jeg ikke åbnet den, så jeg kan ikke helt lugte det. Cannabisplanten er fyldt med aktive stoffer, blandt andet CBD. 30% CBD. Naturlig cannabis-ekstrakt. CBD er ikke det stof, der kan gøre dig høj eller skæv, men skulle være det, der har den medicinske virkning. CanMed sender altså folk videre til en hjemmeside, hvor man let kan købe cannabisolie. Men hvilken rådgivning får man på klinikken? Martin har opsøgt CanMed i håb om at undgå en operation. Han får sin første overraskelse, da han møder op på den såkaldte klinik. Hvordan så der ud? Efter at have studeret deres hjemmeside, som reklamerede med samarbejde med videnskabsmænd og læger over hele verden, blev jeg meget overrasket over at komme ind i en tom lejlighed, kun møbleret med 1 bord og 2 stole. Hvad var dit indtryk af den person, du mødte i klinikken? Han præsenterede sig ikke med navn eller med hvilken uddannelse han havde. Det virkede ikke troværdigt. Du fortæller ham så om din situation, at du har strubekræft, at du skal opereres og bagefter behandles med kemo. Hvad råder han dig til? Han sagde, at de generelt frarådte kemo- og strålebehandling, da det slog flere mennesker ihjel, end det helbredte. Det undrede mig, at han intet sagde om, at det jo kom an på, hvor fremskreden sygdommen var. Så du fulgte ikke rådet? Nej, så tror jeg ikke, jeg havde levet i dag. Ved du, hvem du talte med? Først bagefter blev jeg klar over, at jeg havde talt med klinikkens ejer, og at han hedder Henry. Hvad mener du om hans rådgivning? Efter min bedste overbevisning burde en sådan lemfældig rådgivning til meget syge mennesker være forbudt. Klinikkens ejer hedder altså Henry, men her på CanMeds hjemmeside står der ingen navne. Det eneste, der står, er, at de er et engageret team af internationale forskere i plante- og urteekstrakter. På CanMeds hjemmeside står der desuden, at klinikken er uafhængig af blandt andet medicinalvirksomheder. Men på en tidligere version af hjemmesiden har der faktisk stået, hvem klinikkens såkaldte internationale forskere er. Og øverst på listen står en mand ved navn Henry Vincenti. Ved hjælp af en simpel søgning på Henry Vincentis navn i det centrale virksomhedsregister, finder vi ud af, at han er direktør i Endoca, den danske virksomhed, der producerer og sælger cannabisolie. Det er altså ikke sandt, når Henry Vincenti påstår at være uafhængig. Han sælger jo selv olien. Det indikerer i hvert fald klart over for os, at det er en virksomhed, der forsøger at køre i kanten af reglerne, og egentlig ikke er interesseret i at overholde dem. Så det er egentlig rimelig kritisabelt set med vores øjne, at man forsøger at skjule sin identitet og forsøger at skjule nogle oplagte forbindelser mellem, at man sidder og rådgiver med den ene hånd, og man sådan set udleverer den medicin, man foreslår med den anden hånd. Henry Vincenti påstår også, at olien kan kurere kræft i mennesker.
selvom der ikke findes nogen videnskabelig dokumentation. Det har han tidligere sagt i en radiodokumentar. De bliver kureret. De bliver kureret. Ja. Altså helt frie, ikke? Og det er jo forskellige sygdomme selvfølgelig på forskellige måder, ikke? Men cancer bliver kureret. Det er der ikke tvivl om. Desuden oplyser Henry Vincenzi, at han blandt andet er uddannet fra Danmarks Tekniske Universitet. Ifølge vores oplysninger har Henry Vincenzi ganske rigtigt været indskrevet på DTU i 8 år. Men han har aldrig færdiggjort sin uddannelse. Det eneste Henry Vincenzi har er en bachelor i bioteknologi fra Københavns Universitet. Vi har holdt øje med CanMeds hjemmeside i mange uger. Og den ændrer sig jævnligt. Tidligere har der stået på hjemmesiden, at de er et engageret team af internationale forskere og 4 frivillige almen praktiserende læger, som på skift varetager konsultationerne. Få dage senere er de 4 læger slettet igen. Nu står der pludselig, at de har et løbende vidensdelingssamarbejde med eksterne læger. Og det får alarmklokkerne til at ringe hos Sundhedsstyrelsen. Altså set fra vores side er det jo meget kritisabelt, at man ikke vil stå frem og fortælle, hvem det er, man er. Er der en læge involveret? Er der ikke en læge involveret? Hvem er de læger? Hvad giver de her informationer osv.? Kontant har talt med en række patienter og pårørende, der enten har siddet over for Henry Vincenzi i en konsultation, eller har fået rådgivning af ham over telefonen. Han blev ved med at understrege, at de ikke havde nogen økonomiske interesser, og det undrede mig meget, at han brugte så meget tid på at fortælle, hvor uafhængige de var. Han blev ved med at køre i det. Af hensyn til deres familie, arbejde og omgangskreds ønsker ingen af dem at lade sig interviewe til kamera. Men vi har fået lov til at genfortælle deres oplevelser. Han siger til mig, at den bedste olie kommer fra et firma, der hedder Endoka. Og den er helt lovlig, fordi den kun indeholder meget lidt THC, som jo er det, man bliver skæv af. Ja, det var helt lovligt. Det firma, der lavede olien, havde alle de tilladelser, der skulle til. Henry Vincenzi fortæller altså ikke sine klienter, at han er knyttet til Endoka, og han påstår, at produktet er lovligt. Men det passer ikke. Ser man på olien på Endokas hjemmeside, står der, at det er en håndcreme eller en salve, altså noget til at smøre på hænderne. Men det gør den ikke spor lovlig ifølge Miljøstyrelsen. Altså et produkt, der bliver markedsført til at kunne behandle sygdomme, og som samtidig er beregnet til at blive indtaget, det er ikke et kosmetisk produkt. Så det her, det kan altså ikke betragtes som en håndcreme? Nej, det kan man ikke. Henry Vincenzi er udmærket klar over, at han ikke kan camouflere cannabisolien som noget til at smøre på hænderne. Det dokumenterer en mail fra Endoka til en patient, skrevet for en måned siden. Husk på, at vi sælger vores olie som håndsalve, da vi endnu ikke har fået tilladelser til at sælge olien som medicin. Vi har søgt om tilladelser, men det kræver længerevarende processer, kan tage lang tid. Derfor sælger vi på den måde, vi gør, så folk har mulighed for at købe olien, selvom den ikke er stemplet. Den går slet ikke, lyder det fra Sundhedsstyrelsen. Vi har været inde på Endokas hjemmeside og gennemgået, hvordan de beskriver deres olier. Og ud fra det må vi umiddelbart sige, at det er medicin, uanset at de præsenterer det som værende en salve eller noget lignende. I Danmark er det ikke tilladt at reklamere for eller sælge en medicin, med mindre at man har en godkendelse. Og det har de ikke. De har ikke en godkendelse til nogle af de her olier, de har liggende forskellige hampeolier og CBD-olier og cannabisolier, hvad nu kalder dem derinde. Dem har de ikke nogen tilladelse til. Men ikke nok med, at han sælger et ulovligt produkt. Henry Vincenzi rådgiver også patienter til at fravælge den medicinske behandling, de er i gang med, som vi for eksempel hørte Martin fortælle det lidt tidligere. Her er det en kvinde med lungekræft. Han sagde, at det kan altså hjælpe dig rigtig godt. Og han foreslog, at eventuelt, hvis jeg ville, så kunne jeg udsætte min kemo og prøve at tage cannabisolie. Og så skulle jeg bede om en scanning en måned efter, så kan han sige, så kan du selv se, det virker. I en mail, som vi har fået fat i fra Endoka til en patient, står der også: Vi fraråder kraftigt kemobehandling. Andre patienter fortæller det samme til Kontant. Han fortalte mig, at jeg bare skulle stoppe med at tage alt min medicin, selvom han slet ikke vidste, hvad jeg tog. Vi skulle bare stoppe med kemoterapi og begynde på olien. Jeg var lidt rystet. Jeg synes også, at det var meget useriøst af ham. Hvis jeg stopper med at tage min medicin, så bliver jeg alvorligt syg. Det var ligesom om, at han var overbevist om, at cannabisolie kan kurere alt. Den slags rådgivning ryster kræftens bekæmpelse. Jamen, den er helt uansvarlig. Altså, de er overhovedet ikke i en vidensmæssig position
hvor de kan tage stilling til, om en given patient skal have kemo eller ikke kemo. Det har vi altså speciallæger til at afgøre. Ja, Kræftens Bekæmpelse kalder altså Henry Vincentis rådgivning for uansvarlig. Men hvad siger han selv? Ja, hallo? Hej, er det Henry? Ja. Hej, det er Jakob Krog. Jeg ringer fra Kontant på DR. Dags. Jeg tilbyder Henry Vincenti et interview. Han afviser ikke, men siger, at han desværre skal ud og rejse de næste par dage. Du siger, at du kommer tilbage søndag, så vi kan sagtens lave interviewet på mandag. Jamen, jeg skriver mig en mail på alt det der. Og så, det skal du selvfølgelig også nok få. Jeg beder også om dokumentation for nogle af hans mange påstande. Henry Vincenti har jo for nylig udtalt sig til en radioudsendelse. Og her siger han klart, at cannabisolie kan gøre alvorligt syge mennesker raske. Det bliver kureret. Ja. Altså, helt fri, ikke? Og det er jo forskellige sygdomme selvfølgelig på forskellige måder, ikke? Men cancer bliver kureret. Det er der ikke tvivl om. En ting, der ikke burde være noget problem for dig i hvert fald, det er at sende den videnskabelige dokumentation for, at cannabis kan kurere kræft, AIDS og epilepsi. Vi har videnskabelig dokumentation på alt, at lige planten, som du siger, at planten kurerer, det har vi aldrig sagt, så jeg skal lige se, det har jeg sagt. Ej, vi ser den helhedsbehandling, hvis du læser godt igennem. Nu trækker han altså i land. Jeg beder ham også sende en liste over de såkaldte internationale forskere, som han beskæftiger. Og vi vil også meget gerne se hans eksamensbevis fra DTU, hvorfra han jo påstår at være uddannet. Tak skal du have, Henry. Det gør vi. Vi tales ved. Det gør vi. Hej. Ja, det var lederen af klinikken, som måske ikke vil stille op til interview. Han vil i hvert fald sende os noget information, så vi kan blive klogere, lover han. Jeg sender som lovet en mail til ham, og et par dage efter kommer svaret. Men det bliver vi nu ikke meget klogere af. Henry Vincenti vil ikke lade sig interviewe til Kontant, fordi, som han skriver, præmisserne i vores program er usaglige og subjektive. Vi kan heller ikke få navnene på de internationale forskere, som han påstår at have ansat. Og hvad eksamensbeviset fra DTU angår, ja, så forbeholder han sig retten til at kildebeskytte sine kvalifikationer, som han udtrykker det. Længere kommer vi altså ikke med manden, der længe har anbefalet sine alvorligt syge klienter at droppe traditionel behandling. Også Sundhedsstyrelsen vil gerne have en forklaring fra Henry Vincenti. Især på, hvorfor Endoca fremstiller og sælger cannabisolie uden de nødvendige tilladelser. Ifølge Sundhedsstyrelsen peger det mod, at Endoca får et påbud om at stoppe salget. Det er med ret stor sandsynlighed, at de får en afgørelse, hvor en der vil stå, at de skal holde op med at forhandle det her produkt. Og hvad så, hvis de ikke makker ret? Så kan det være, at det er nødvendigt at involvere politiet. Udover Endoca har Sundhedsstyrelsen faktisk også en sag kørende mod CanMed, Henry Vincentis klinik. Styrelsen har, ligesom Kontant, bedt Henry Vincenti om at dokumentere nogle af de mange påstande på hjemmesiden. Blandt andet, at cannabisolie kan kurere kræft i mennesker. Men de har endnu ikke hørt fra ham. Sundhedsstyrelsen anbefaler, at man tænker sig rigtig godt om, hvis man vælger at opsøge en alternativ klinik som CanMed. Og jo mere, kan man sige, voldsomme og vilde forslag, man får til den her behandling, kan kurere ind for, og hvor få bivirkninger der er og sådan nogle ting, jo mere skal man tænke sig om. Og ved den alternative behandler heller ikke samarbejde med din læge, så er det nok også et eller andet mærkeligt. Kan du ikke se på deres hjemmeside, hvem de er, så er der også et eller andet mystisk. Sigrid laver selv sin cannabisolie, som hun bruger mod sin alvorlige sygdom. Hun er stor tilhænger af cannabis til medicinsk brug. Men hun er stærkt imod den rådgivning, som Henry Vincenti giver, hvor han jo blandt andet fraråder traditionel behandling. Jeg synes, det er en farlig kurs. Hvorfor? Jamen, fordi jeg ved, når man står i en så desperat situation, som man kan gøre netop som alvorlig syg, så er man, hvad kan man sige, et lettere offer. Efter jeg sidst har været i kontakt med Henry Vincenti, har han udsendt den her pressemeddelelse. I den kalder han vores program for en skræmmekampagne baseret på løgne og injurier. Han karakteriserer sin egen rådgivning som saglig, og så mener han, at alt det her er et forsøg på at miskreditere ham og medicinsk cannabis. Men han svarer ikke på, hvorfor han rådgiver kræftsyge patienter til at droppe traditionel behandling. Stik imod lægernes anbefaling. Kort før udsendelsen ændrer Henry Vincenti dog sin hjemmeside. Nu anerkender han pludselig, at der ikke findes kliniske forsøg på mennesker, der dokumenterer, at cannabis kan kurere kræft. Og så er han tilsyneladende stoppet med at give konsultation og rådgivning. Der er ikke mere Kontant i aften, men husk, har du noget, vi skal se nærmere på, så skriv til os.
Det kan du gøre på kontant@dr.dk eller på Facebook. I næste uge handler det om deodoranter, der reducerer sved. De fleste af dem indeholder nemlig stoffet aluminium, som mistænkes for at være farligt i for store mængder. Cement og Kontant undersøger, hvor meget aluminium din deodorant indeholder. Vi ses!